Jeg er den mest efterlyste røver i Minecraft. Og det mener jeg dybt seriøst. Fordi i den her video kommer jeg til at røve alt, hvad man overhovedet kan røve nærmest. Altså, vi snakker museum, vi snakker markedspladser, vi snakker banker, hvis der kommer til at snakke om alt muligt andet. Det hele kommer jeg altså til at røve i den her video. Det kommer til at være sindssygt. Der kommer politi efter mig endda. Så skal vi ikke bare komme i gang? Det synes jeg. Folkens, jeg prøver virkelig at ramme 100.000 abonnenter i år. Og det kan I derude altså gerne godt hjælpe mig med at ramme. Det eneste, I skal gøre, det er bare at gå ned og trykke på den røde knap under videoen. Eller er den blevet sort? Jeg tror måske, knappen er blevet sort. Der står i hvert fald subscribe på den. Og det kunne være mega fedt, hvis du gør gå ned og trykke på abonner-knappen i hvert fald. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på, så vil du virkelig hjælpe mig meget. Og det er helt gratis at gøre. Aldrig i mit liv havde jeg troet, at jeg skulle blive forbryder. Men i dag, der er det simpelthen mit mål, at jeg skal røve sindssygt mange forskellige steder. Man kan blandt andet røve alle de forskellige ting på her. Der er jobs her, altså forskellige røverier, man kan lave. Man kan lave et røveri på en markedsplads. Man kan lave et røveri i et varehus. Et røveri på en high street. Jeg ved ikke, hvad det er. Vi kan lave røveri i et mansion. Det glæder jeg mig til at prøve. Og hvad det er, start et museum. Man kan lave røveri på et museum. Og til sidst kan vi røve en bank. Og jeg tænker, at vi i dag skal røve hele Mulevitten. Altså seriøst hele Mulevitten. Jeg ved ikke, hvad vi skal røve her. Okay, vi skal bogstaveligt talt bare tage ting her. Vi skal bare smadre alle deres cash registers. Vi skal smadre alt det her. Stjæl alle deres monitors. Alle deres penge. Kan I komme her? Ellers de står og kigger på mig. Okay, politiet er der. Politiet er der. Jeg har ikke tid til at koncentrere mig om politiet. Det er politiet, det der. Politiet er efter mig. Det er lige meget. Nej, jeg løber. Hvorfor er det der politiet? Okay, politiet er. Okay, hvad sker der for politiet lige her på markedspladsen? Sådan er alle steder, de overhovedet kunne være. Det synes jeg måske ikke er helt ret. Okay, men det vi skal i den her video, det er altså, at vi skal røve så mange ting som muligt, uden at blive taget af politiet. Altså, vi må ikke blive taget af politiet. Hvis vi bliver slået ihjel af politiet på noget tidspunkt i den her video, så ryger vi ind i fængslet. Og man skal sidde i fængslet, og man skal klare nogle forskellige ting, især for at komme ud igen. Så det gider jeg virkelig faktisk ikke. Skal vi løbe det til her? Okay, kan vi løbe det for smadret dem her også? Er der ikke også noget her? Der er mere her. Lækkert. Og mere her. Lad os bare lige få smadret en hulens masse af de her cash registers. Vi skal tjene så mange penge. Jeg ved godt, det måske ikke helt er den reelle måde, man burde tjene penge på det her. Det er sådan lidt dårlig stil. Bare stjæle pengene fra andre. Men altså, ved du hvad? Jeg er wanted level er gået op. Det betyder, at jeg har stjålet så mange penge, at nu er der flere mennesker efter mig. Det betyder, at de der efter mig, og de skader mere. Okay, skal jeg løbe? Eller hvad? Hvad skal jeg? Skal jeg bare have en job? Must be level 3. Åh, vi skal være level 3 for at kunne stoppe jobbet. Okay, vi skal røve mere. Røve mere. Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi stjæle? Hvad kan vi stjæle mere? Okay, jeg er lidt bange nu, kan jeg godt mærke. Jeg skal altså også lige hurtigt have sat min render distance ned, fordi vi lagger lidt. Okay, hvad skal man røve? Hvad er det derovre? Oh, day cleaning laundry. Oh, interact. Har vi stjålet det også nu? Det har vi. Okay, perfekt. Vi har stjålet det herindefra. Okay, der er også et sted her, vi kan røve fra. Kom så her. Vi stjæler alt fra din kasse her. Bum, masser af penge til mig. De ligger over det hele. Er der noget bagud? Er der noget bagved? Der er ingenting bagved. Okay, super. Vi ved også, at altså, hvis vi lukker dørene, så kan de ikke komme ind til os, politiet. Så det er faktisk ikke helt dumt at gøre. Okay, vi tager det her. Der er også en kasse. Stjæl direkte fra kassen. Skynd os. Vi er level 2 nu. Ah, de har politihunden efter. Okay, slap af. De har politihunden. De har politihunden. Okay, jeg har ikke mere mad. Politi! Oh, der er hunden og det hele. Der er hunden og det hele. Okay, det er ikke godt der. Det er ikke godt. Vi skal helt op på et wanted level på 3, før vi kan stikke af herfra. Oh, der er sindssygt mange kasser herinde. Vi skal stjæle med. Stjæle med, go, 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 go. Oh my god. Oh my god. Ikke godt. Lad mig nu stjæle den her. Kasse! Nej! Jeg blev arresteret! Nej, nu sidder jeg fængsel i 2 minutter. Ej, hey, fresh meat. Det er tid til at blive komfortabel. Men mindre du har penge, så kan du betale vagterne for at lade dig komme ud. Jeg har ikke nogen penge. Nej. Kan jeg bare løbe fra egentlig? Oh, vent lige lidt. Kan jeg bare hoppe herned og så kan det? Det koster 1.500. Oh my god. Vi kan bede. Hvad skete der der? Havde jeg penge? Nej. Åh, jeg blev sat tilbage. Wow. En fælles kammerat i min celle. Der er aldrig nogen, der gider dele celle med mig. Måske er det, fordi jeg lugter mega meget. Du må virkelig have gjort vagterne sure. Ja, det tror jeg også, jeg har smidt lidt hjem. Det tror jeg virkelig, jeg har. Jeg havde slet ikke råd til at kunne stikke af fra fængslet. Åh, men altså, du skal sidde her et minut endnu. Men folkens, I skal altså lige huske på, at vi kommer til at røve banken til sidst i den her video. Det kommer til at være intenst. Og jeg mener faktisk også, at det her, det er også lavet til, at man kan være flere mennesker. Så i princippet, så burde jeg måske have taget Judex med, eller andet, som kunne hjælpe mig med at røve nogle forskellige ting, jeg sagde. Men jeg er mester 2, ikke også? Altså, jeg stjæler alene. Jeg opererer alene, når det er ude og stjæle og sådan noget. Så jeg tænker ikke, at det er noget problem at tage det her helt alene. Puha, hvor ham der gym altså også lugter. Jeg glæder mig godt nok til at være ude herfra, så jeg kan røve videre på den der markedsplads. Sådan der, okay. Ej, det er løgn, der står altså også. Continue marketplace. Okay, så man fortsætter fra der, hvor man var nået. Okay, det er fedt nok. Så vi har stadig vores wanted level. Jeg ved ikke, om jeg får lige så mange penge nu. Nej, okay. Hvorfor er der...
Hvad? Hvordan bliver jeg arresteret igen? Okay, der er noget. Hvad? Jeg blev bare ramt én gang. Okay, jeg føler, at det der, det er totalt uretfærdig behandling. Hvad? Hvorfor bliver jeg sat i fængsel igen? Altså, nu må det seriøst ikke gå galt. Nu er det starter forfra endda. Ah, men altså, prøv, det er heldigt, vi ved, hvad vi skal gøre. Okay, ved du hvad? Jeg tror faktisk, vi lader være med at tage dem derude til at starte med. Måske det var en idé at tage butikkerne, fordi det er altid de sværeste, tror jeg. Jeg tror, det vil altid være sværest at gå ind i butikkerne og røve dem. Så ved du hvad? Hvis vi bare stjæler fra butikkerne til at starte med. Bare totalt tyv og stjæler fra butikkerne. Vi skal altid starte med de sværeste steder, tror jeg. Fordi de andre steder der, det kan vi sagtens. Åh nej. Politi allerede her. Ja, det er fint, vi løber udenom. Stik af ind i næste butik. Okay, vi er herinde. Vi er herinde. Skynd os at stjæle. Vi har stjålet en hel masse her. Allerede. Kan vi komme indenfor? Der er ikke noget politi her, vel? Okay, der var politi der. Okay. Jeg skynder mig at gemme mig herinde. Kan de åbne døre? Det kan de godt. Okay, så vi ved, at de kan åbne døre nu. Det er måske også ret nødvendigt at vide. Godt. Okay, jeg stikker af her. Stik af. Godt, Chetis. Så er det sted. Luk døren i hovedet på ham. Jeg tror ikke, at det gør noget, at jeg lukker døren i hovedet på ham, men vi gør det alligevel. Der er et slagter. Wanted level er gået op. Der er en anden en efter mig nu. Nummer to efter mig. Det er fint. Vi skal stjæle alt, tror jeg. Altså, vildt lidt alt. Hvorfor er der flere mennesker herinde? Jeg forstår ikke, hvorfor de er her. Kom nu, interact med den. For pokker. Stjæl. Vi skal have så mange penge som overhovedet muligt. Der er masser af penge til mig. Godt. Okay, er ham der på vej over til mig? Det er han faktisk. Okay, det er fint. Okay, vi får dem herover. Er I klar? Vi troller dem. Go. Oh, hvorfor er der en vagt derude? Vagter! Ah, gå væk. Okay, ja, nu skal I slappe af. I skal slappe helt af, vagter. Okay, løb for pokker. Okay, der er lidt stress på. Hvorfor er der vagter herinde også? Jeg synes, det er alle steder, der kunne være vagter. Så lige der. Åh, nej. Det er også det her, jeg kan interagere med. Kom så, stjæl alt. Hvad var det der? Var det lige læbestift og sådan noget, jeg stjæl? Åh, jeg kan stjæle alt deres tøj. Jeg kan stjæle alt herindefra. Vi stjæler bare alt. Stjæl alt, Chetis. Stjæl alt. Jeg ved ikke, hvor mange penge der er for her. Jeg ved bare, at det er penge. Jeg stjæler bare mange penge. Okay, level 2. Det var det her, det vil jeg døde på før. Jeg døde på det her level før. Jeg skal bare stjæle så meget, jeg overhovedet kan. Okay, løb. Smadre de her. Smadre dem. Ah, okay. Det er fint. Ved du hvad, så længe der ikke er flere vagter efter mig. De skal ikke være efter mig. Der er hunden efter mig nu. Okay, alt er fint. Ved du hvad, jeg skal ikke tage nogen chancer her. Jeg løber udenom alt. Hvad? Ikke dø igen, Chetis. Jeg er 1 HP. 1 HP. Det er 1 hit, de skal have på mig, så død. Nej. Hvorfor sker det her også for mig? Hvorfor skal det være så tæt på? Jeg synes ikke om det her. Jeg kan virkelig ikke lide det her. Nej, kom nu. Ej, der er en hund efter mig også nu. Altså, jeg skal op på level 3, før jeg kan fortsætte, eller før jeg kan vinde det. Jeg skal søges nu. Oh, mit wanted level er gået op. Hvor er det udgangen? Hvor er udgangen? Den er derovre. Ikke også? Vi skal nå ud. End job. Kom nu. Løb på pokker. Yes! Jeg gjorde det! Hvor meget fik jeg stjålet for der? Åh, shop. Er det her, hvor jeg skal stjæle? Eller jeg skal sælge alle tingene, tror jeg måske. Oh my god. Loot advisor. Åh, det er godt det her. Skal man trykke her, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad man skal. Money launderer. Okay, det er en, der kan hvidvaske ham her. Okay, vi hvidvasker alle de her penge. Det er det gav mig lige. Hvor mange penge? Oh my god, de giver mange penge. What? Okay, 15.000. Jeg klager ikke. Thrift shoppen. Der sælger vi alle mulige andre items her. Ja tak, det var alt det andet. Vi har stjålet for 16.000 kroner. Eller 16.000 dollars. Ved du hvad, det klager jeg heller ikke over. Det gør jeg virkelig ikke. Hvad er det her for noget? Driver. Hvad kan man med dig? Jeg dropper dig af ved et område. Okay, hvad er det her for noget? Det er alle mulige ting, man kan gøre her. Okay, det er skørt. Det er seriøst skørt. Problemet er lidt, jeg har ikke flere penge. Eller jeg har ikke mere mad eller noget. Jeg kunne ret godt bruge noget mad. Equipment specialisten. Ved du hvad, måske kan jeg købe noget over ved ham. Eller hende. Det er sådan en pige. Du køber armor og tools. Ellers vil du ikke have en chance uden noget ordentligt armor. Okay, så det de siger til mig, det er, at jeg burde købe noget armor. Ved du hvad, det kan jeg måske godt følge dem i. Lad os se, vi køber en chestplate i hvert fald. Og ved du hvad, lad mig lige hurtigt kigge, hvad der ellers er. Der er svær, og der er diamond armor. Det skal jeg så ikke bruge. Hvad er der herovre? Der er mad. Jeg har virkelig brug for mad, faktisk. Det er nok det, jeg skal bruge allermest lige nu. Hvorfor skulle man købe andet end bøffer? Bøffer er klart det, der koster mindst jo. Sådan her. Men de koster kun 100. Og da jeg køber rigtig mange bøffer så. Jeg skal være klar til at kunne overleve det her. Vi køber bare... Det må være fint, ikke? Og så køber vi nogle leggings med, tror jeg. Så har vi i hvert fald rigeligt med equipment. Nu kan jeg godt gå ud og røve noget mere, tror jeg. Jeg skal bare lige hurtigt heal lidt op. Og nu tænker jeg faktisk, at jeg lige smider klip i videoen, indtil vi har røvet noget mere og er klar til at røve ved varehuset. Fordi det glæder jeg mig virkelig meget til. Men det kan godt være, at jeg lige skal skaffe nogle penge og sådan noget først. Så jeg vender tilbage. Så for pokker. Jeg har også lige fået stjålet en masse andet inventory, så vi lige kan sælge. Lad os her. Bum. 53.000. Det betyder faktisk, at vi kan stjæle fra det næste sted nu. Men før vi går derind, så tænker jeg altså lige hurtigt, at jeg skal købe noget mere mad. Bare fordi jeg har altså fået brugt en del mad på de der ene eller de der enkelte røverier der. Og jeg kan også godt mærke, at jeg måske kunne købe... Okay, det kan godt være, at det virker dumt, ikke? Jeg køber stensværm. Det er til at slå vagter ihjel, fordi det får jeg brug for, tror jeg. Og så skal jeg også lige have råd til en pickaxe, måske. Fordi jeg bemærkede i hvert fald, at der var nogle computer og sådan noget, der var sygt svære at smadre end i det andet. Så jeg tror måske, hvis man køber en pickaxe, så bliver det ret nemt. Bare en stone pickaxe, det må være fint til at starte med. Sådan der. Så har vi nemlig stadig råd til at tage ind i næste røveri. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne røve et varehus. Det lyder ret grineren. Er vi klar? Lad os starte den. Okay. Vi har 300 sekunder. Vi skal indenfor her. Hvad kan vi gøre noget med den der? Det kan vi overhovedet ikke. Vi skal bare røve fra forskellige steder. Hvorfor er der allerede politi efter mig? Undskyld mig. Vi skal smadre alle de her kasser. Vi skal smadre de der kæmpe kasser. Der ligger ting i dem alle sammen. Okay. Så vi skal kravle op på reolerne. Okay. Genialt.
genialt, genialt. Jeg håber ikke, de der kan kravle. Det kan de jo 100% godt. Kan de ikke godt det? Det kan de måske ikke. Vent! Vagterne kan ikke kravle på stier. Er jeg bare lige genial? Ej, okay, hvorfor bruger man en pickaxe så hurtigt? Okay, måske man ikke skal bruge pickaxe til der. Det ved jeg ikke. Det er måske smartere bare små med hånden. Det ved jeg ikke. Vi prøver bare med hånden. Hvor lang tid tager det? Okay, det tager lige en del tid længere. Jeg bruger altså bare pickaxen. Jeg bruger bare pickaxen til de første steder her. Please, jeg skal bare smadre så meget som muligt. Hvorfor får man kun sådan noget der inventory ud af det? Elektronik, det kan kun være noget godt det her. Mit wanted level er gået op, det er godt. Det er godt, det er godt, det er godt. Vi er endelig ved med at gå op på wanted level. Okay, ved du hvad? Nu skal de stoppe de her. Nu skal de seriøst stoppe. I kommer til at dø alle sammen. Politibetjente, har I virkelig lyst til at dø? Se, der røg den ene, der røg nummer to, og nummer tre, og nummer fire. Godt, de er alle sammen døde nu. Okay, godt, godt, godt. Hvad er det herovre? Sports? Ved du hvad? Jeg kan være så ligeglad med det her. Vi skal bare over have tingene. Bare over have tingene. Hey, jeg har ikke mere plads i min inventory. Hvordan skal jeg have plads til alle de ting her? Kan jeg se, hvad der er i den her? Elektronik. Okay, altså det kan heldigvis stakke, kan man sige. Så hvis jeg fætter mere elektronik og sådan noget, så burde det kunne stakke ordentligt, det jeg allerede har. Det er jo så ikke helt dumt, vel? Jeg tror umiddelbart, elektronik, det er det, der giver bedst penge herinde. Mm, der var tøj i den her, tror jeg. Det tror jeg, ved du hvad, det må vi også have. Vi skal have det hele. Bare skaff så meget som overhovedet muligt. Wanted level er gået op. Det er ganske fint. Det er så fint. Bare lad wanted level gå op. Så længe de ikke er over ved mig. Altså, der er ikke nogen, der har fundet mig endnu, tror jeg ikke. Og ham, der har fundet mig, han kan ikke finde at komme over. Okay, jeg har lige dræbt den mere. Jeg har dræbt bare politiet. Jeg tror ikke, det er smart, det jeg gør lige nu. Men ved du hvad? Det gør ikke så meget. Jeg skal altså bare op på en wanted level på 3. Jeg skal helt op. Kan jeg vide, om vi får mere for det her, end hvad vi har gjort for noget af det andet? Jeg ved det ikke. Okay, jeg kan ikke engang bruge sportstingene sådan noget, for jeg kan ikke samle det op. Det er faktisk dumt, at jeg åbner de kasser. Det skal jeg lade være med. Jeg ville ønske, at man kunne have en taske eller et eller andet, hvor man bare kunne lægge det hele i. Der er legetøj her. Ved du hvad? Den tror jeg godt, jeg kan åbne. Uden nogen problemer, ikke også? Vi skal bare critical hit den en masse gange. Bare stå og hoppe, mens der vi slår på den. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Masser af legetøj til mig. Yes. Okay, det var ikke det hele, jeg kunne bære, men ved du hvad? Det er så fint. Det er så fint, det der. Der må være mere op i toppen af den her reol. Altså, jeg føler faktisk næsten, det her røveri, det er nemmere at leve. Ja, okay, wanted level er gået op. Er det bare hver 100. sekund, at det går op? Det kan godt være, så jeg behøver måske slet ikke at røve. Det tror jeg måske faktisk, det er. Vi har været 2 gange i jail, men vi har klaret easy jobbet 4 gange. Det tog altså ret mange forsøg for at kunne komme op på det antal penge, jeg skulle bruge. Det var lidt irriterende, at det tog så lang tid, men ved du hvad? Det går nok. Altså, jeg håber bare ikke, det er det samme som før, fordi før der gav det her vildt lidt ingen penge. Ved du hvad, vi smider lige et eller andet væk. Kan vi lige smide 2 kjoler væk for et fjernsyn? Jeg tager med glæde et fjernsyn for 2 kjoler. Eller det kommer an på, hvilke kjoler det er selvfølgelig. Altså, hvis det har været nogle mega dyre designer kjoler, så kan jeg godt love dig for, så havde jeg måske taget dem, men nu tror jeg ikke, det der var nogen, der er særlig dyre. Det er jo de allerbilligste, man lige kunne finde. Okay, kom så. Nu skal jeg altså lige skynde mig at få smadret det her. Man kan også bruge sværet til bare at åbne hurtigt. Der er mere elektronik her. Vi bruger sværet. Det er godt. Samle al elektronikken op. Det er ren elektronik, det jeg skal gå efter. Der er ikke tid til mere her. Vi skal tilbage. Hvordan er jeg kommet ud herfra? Det er her. Jeg hylder direkte ud her. Er det min bil den derovre? Ej, der er også mega mange computer derinde. Okay, så ved vi det. Så ved vi det. Okay, det er helt vejen derover, jeg skal. Politi, kom ud her. Jeg skal ind. Ja, vi completed det. Oh my god. Okay, det havde jeg ikke troet, jeg ville kunne klare det der. Oh my god, mit armor er også næsten broken, men ved du hvad? Det er fint, det er fint, det er fint. Og vi har ikke noget af det der. Vi har kun inventory herover. Ej, det var kun 8.000 værd. Hvad? Hvad? Okay, det var ingen penge værd det der. Okay, pickaxes er klart overhovedet ikke det værd, fordi de er sværene er meget hurtigere at smadre med. Jeg tror vi snupper et jernsvær, og så snupper vi snupper også et stensvær. Ved du hvad, vi snupper bare sygt mange svær, fordi med sværene her, der kan vi break det åben meget nemt. Jeg tror måske vi bruger sværene til at break bokse åbent lynhurtigt, og så bruger vi så må vi bruge iron sværet. Det bruger vi til at dræbe vagterne. Det må være sådan noget, vi gør. Jeg tror måske, hvis jeg skynder mig ind og stjæler en masse computer og sådan noget, så er det måske der, jeg kan tjene største del af penge. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg synes lige hurtigt, vi skal prøve at løbe derover. Fordi prøv lige at kigge herover. Der var søst rum derinde. Se, der er fyldt med computer. Oh my god. Altså, hvis jeg kan stjæle alle dem, ikke? De har jo ingen chance. Bare gå. Smadre computer. Smadre computer. Det skal bare gå stærkt. Dø computer. Oh, hvor du er. Ham der, han må gerne lige smutte med sig. Kan du lige tage nogle test der? Det er godt. Ned med dig. Jeg tror umiddelbart bare, at computerne, det er inventory, der giver flest penge, som vi lige hurtigt kan stjæle. Lad os se. Okay, vi er allerede på 5 computer. 6 computer. 7 computer. 8 computer. Okay, det er skørt. Det er skørt. Vi har allerede 8 computere på mig. Hvad er det der? Der er toys. Vi går kun efter elektronik den her gang. Kun elektronik. Og oh, der er 2 vagter på mig. 2 vagter. Kan I gå væk med jer? Vagter, I kommer til at dø på det her. Det er dumt. Det er godt. De døde. Mit wanted level er gået op. Oh nej. Nej, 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 nej. Ikke godt. Okay, jeg skynder mig hen. Hvad er det der? En printer. Vi smadrer den. Det kan vi i hvert fald. Let's go. Lad os smadre det her. Det er også noget der er noget værd, tror jeg. Det er nok mange penge værd. Okay, vi skynder os bare for at smadre de her ting. Jeg får smadret meget indtil videre. Alle de ting der er heroppe, det er i hvert fald mange penge værd. Det ved vi med garanti. Det er ret mange penge værd. Og så kun efter elektronik, ikke? Kun efter elektronik. Det er det, vi skal gå efter. Der er sygt meget elektronik her. Det er godt. Perfekt. Og elektronik, det er jo klart det dyreste, man kan købe. Så det er klart det, vi også får flest penge for, tror jeg. Okay, sådan her. Nu skal I lige hurtigt gå væk med jer. Jeg vil gerne lige have noget arbejdsro her. Arbejdsro, og jeg render rundt og stjæler. Det er godt, det er godt, det er godt. Giv mig arbejdsro, arbejdsro. Mennesker, lad mig stjæle noget elektronik i fred og ro. Der er ikke noget, der skal forhindre mig i det her. Det er toys. Jeg skal ikke bruge det. Bare elektronik. Elektronik. Det er ikke elektronik. Mit wanted level er gået op igen. Okay, ikke godt, ikke godt. Ikke elektronik der. Come on, der må være noget elektronik herover. Elektronik. Oh my god, jeg skal altså op her. Se, det fede er, lige så snart vi kravler op på en stige, så kan de ikke komme med mig. Det er en god ting. Sport. Hvor der er sport ting kan måske også sælges for noget. Måske kan legetøj også. Jeg ved det ikke. Jeg ved det virkelig ikke faktisk. Jeg kan se meget elektronik helt over for enden her.
her. Der er to kasser i hvert fald med elektronik. Måske vi også lige burde tage lidt tøj på vejen. Bare fordi, hvorfor ikke tage det med? Altså, vi løber alligevel forbi det hele tiden. There we go. Elektronik og elektronik. Ja, okay, det er godt. Jeg tror klart, det er det, der giver os flest penge her. Har vi mere elektronik rundt omkring? Der er elektronik dernede. There we go. Og elektronik der. Go. Altså, vi skal seriøst bare have smadret så mange elektronikbokse, som vi overhovedet kan. Det hele skal bare ned. Der er også noget deroppe. Ah, det er løgn. Okay, jeg skal derop. Jeg skal derop på en eller anden måde. Vi skynder os. Skynd os. Here we go. Op der. De kan ikke kravle. Det er en god ting. Det er godt, de ikke kan finde ud af at kravle. Okay. Det her, de er dem, der er lidt hurtigere. Det er de vagter, der er en lille smule hurtigere. Jeg tænker, at det jeg gør, det er bare smadre alt det, jeg kan lige nu. Jeg skal bare igennem det. Bare smadre så meget, jeg overhovedet kan lige nu. Tøj, sport, hvor du er fint. Lad mig få det. Lad mig bare få det. Ja, okay. Jeg kan ikke mere. Jeg skal ud herfra. Ja, jeg skal ud. De der, de er sygt hurtige. Der er de der vagter, der er nogle af dem, der er sygt hurtige, der er efter mig. Kan I gå væk? Kan jeg stjæle jeres politibil? Okay, jeg kan ikke stjæle politibilen. Det giver måske også god mening. Lad mig komme væk. Yes! Vi er nået at køre væk. En fotokopier. Altså, vi har fået printer. Og hvad er det andet, vi har fik af de der vilde ting? Det er også en printer og en fotokopier. Jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg tror måske, det er det, der er mest værd derinde. Skal vi lige se, hvad det er? Kun 13.000. Virkelig? Jeg føler altså, det er meget tid at spille derinde, når det er, man ikke engang får mere. Jeg vil hellere bare stjæle pengesedler ind i det første, så. Det kan være, jeg bare skal gøre det. Stjæle pengesedler ved det første. Fordi det giver rigtig, rigtig mange penge. Nu er jeg også fuld armor, ikke også? Men noget af det, det broker meget snart. Så det er ikke så godt. Men ved I hvad? Jeg tænker, at jeg hopper ind i det første sted, og så grinder jeg bare en hel masse, indtil jeg har råd til det tredje sted, som altså er street. Vi skal ud på en stor gade og røve. Det glæder jeg mig til. Altså, nu er jeg seriøst købt fuld diamond armor. Det er jeg lige købt, og det betyder også, at jeg er under 50.000. Men nu skal I bare se, hvad jeg har samlet sammen i alt den tid, hvor jeg har rendt rundt og grindet her. Se lige, hvor mange penge der er her. Det her, det er ren cash. Jeg har solgt alt det andet, fordi jeg skulle have råd til det her armor og sådan noget, ikke? Men hvis jeg begynder at indløse det her, prøv lige at kigge, hvor mange penge jeg tjener. Åh, det går stærkt. Jeg tror endda også, der er over 200.000 her. Det er lige før jeg kommer op. Jeg ved ikke engang, hvad jeg kommer op på. Jeg kommer nok op på 300.000 måske. 400.000. Jeg ved det ikke engang. Det er mange penge i hvert fald, jeg kommer til at tjene på det her. Og det er ikke engang, fordi det har taget mig super duper lang tid at skaffe. Altså, det har det virkelig ikke. Men jeg tænker, at vi skal have resten på os her. Jeg tænker, at vi indløser det hele. Og så ser vi, hvor langt vi kommer. Vi skal lige prøve de andre kub. Jeg har stadig ikke prøvet flere kub end den der op til 50.000. Så vi prøver den til 100.000, den til 150, og vi kører op efter der. Selvom jeg får mange flere penge nu, ikke? Altså, prøv lige at se, hvor mange penge jeg tjener. Det kan også være, at vi bare burde købe netherite armor, hvis det er, vi tjener alt for mange penge. Jeg ved ikke, hvor meget vi kommer til at få for det her. Måske 300.000 passer meget godt. Man kan seriøst bare se pengene tikke opad. Ej, hvor går det stærkt. Hvor er det over 120.000 er oppe på nu, ikke? Det går stærkt. Åh, jeg har så mange penge. Nej, hvor er det vildt. Okay, jeg har endda ikke lige købt diamond armor. Ej, jeg tror altså, diamond armor er det fint lige for nu. Men lad os lige prøve at se, hvor meget vi kommer op på. Hvis vi kommer over 300.000, det tror jeg ikke, vi gør. Men hvis vi gør det, så kunne jeg godt overveje at købe netherite armor. Måske sådan 200.000. Det tror jeg ikke passer dumt. Altså, okay, lidt over 200.000 måske. Måske 250. I don't know. Måske det omkring. Jeg ved det ikke. Er det ikke der omkring? Ej, 236 gætter jeg på. Okay, det er så sygt gæt. Hvis det er rigtigt, ikke? Ah, vi får lidt mere. Lidt over. Ah, 239. Åh, jeg var tæt på igen rigtigt. Okay, det er fint nok. Ved I hvad? Det betyder faktisk, at vi kan røve helt op til... hvad kan vi røve op til? Det der kan være en halv mil, ikke? Nej, det er kun to... Okay, vi er kun 11.000 væk fra banken. Okay, vi kan røve op til museet. Det betyder, at vi starter med High Street. Lad os prøve at røve det her. Hvad skal vi her? Okay, der er en barbershop som det første. Hvor du ellers vil løbe ind her. Vi hugger alle dine penge. Okay, man kan også røve pengesedler her. Genialt. I kan allerede se det her. Altså, første sted, man går ind, røver man én ting, og så får man lige seks af sådan nogle dollarsedler. Det er godt hurtigt at få. Er der noget, vi kan stjæle herinde? Ej, okay. Game console. Der lå en punkt. Der var søst en punkt. Det huse, vi stjæler fra lige nu, det er altså også... det er crazy nok. Okay, der er også bøffer derinde, vi kan stjæle. Altså, helt ærligt, jeg tror ikke, det er det smarte at røve. Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi er ved at røve noget rigtig dumt lige nu. Fordi vi skal bruge tiden på at røve butikker. Fordi alt, hvad vi kan få i butikker, det er jo det, der er det gode. Altså sådan cash registers, det heroppe, det er det gode. Og computerne kan vi også godt tage med, bare fordi. Men altså, det er jo ikke det, der er det gode. Det gode, det er bare for penge, tror jeg. Jeg har skaffet masser og masser af penge. Jeg holder lige en pause her. Fordi før vi fortsætter, skal vi altså lige have dagens joke op på skærmen her. Og i dag, der er det Freja, der går op på skærmen, som har skrevet: hvad er Mogens yndlingsmåde at betale på? Svar selvfølgelig via mobile pay. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt selv kunne tage det, gå op på skærmen i min næste video, skal du også bare gøre intet andet end at gå ned og trykke på subscribe-knappen. Det er rigtig, rigtig... ikke gå ned og trykke på subscribe. Du skal gå ned og skrive en joke i kommentarfeltet. Oh my god. Jeg vil lige være blandet det sammen. Nej, du skal gå ned og skrive en joke ned i kommentarfeltet, hvis du gerne selv være på skærmen i hvert fald. Det må også gerne være en joke, du tager for nettet. Det må også gerne være en joke, du selv finder på, selvfølgelig. Og ellers, så skynd dig ned og subscribe. Nu var jeg ikke med at sige det. Så skynd dig ned og abonnere i hvert fald. Det er rigtig, rigtig vigtigt i hvert fald, hvis I godt kunne tænke jer. Og så få notifikationer, hvis jeg uploader nye videoer og sådan noget der. Så kan I i hvert fald støtte mig en hel del. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Og lad os så komme ned med videoen. Sådan, der kom mit første wanted level. Det er fint. Det er så fint. Ved du hvad? Skal du smage på mit diamond sværd? Skal du det? Værsgo, kan du få med det der? Sådan, du er allerede død. Vi ses, mester. Vi ses. Okay, ind her. Stjæler alle deres penge. Sådan der. 37 sidder der på.
46 sedler. Okay, det går så stærkt nu. I kan godt se, hvad jeg mener. Altså, det går hurtigt at skaffe sedler. Hvis man bare løber rundt sådan her og bare stjæler folk butikkerne. Det har jeg brugt 80 sekunder på. Og jeg er allerede på så mange her. Altså, jeg tror kun, jeg grindede sådan en halv time for det andet. Så det er fint nok. Det er ikke fordi, det var sådan mega, mega lang tid. Men jeg tænker bare, det er det her, vi fortsætter med. Vi skal bare stjæle fra butikker. Kun butikker. Jeg gider simpelthen ikke alt det andet. Okay, vent lidt. Det er ren elektronik herinde. Måske vi godt kan stjæle lidt herinde fra alligevel. Det er en okay forretning, tror jeg, at stjæle fra. Lad os bare lige stjæle deres TV's. Kan du lige gå væk med dig, mester? Kan du lige smutte med dig? Så der er perfekt. Der er computer her. Ved du hvad? Det her, det kunne jeg rigtig godt tænke mig at have. Jeg vil gerne have computer. Kan du gå væk? Der er sikkert flere mennesker, der ikke? Nej, der er ikke engang flere. Okay, jeg troede, der var en, der stod mig bagfra os. Det var der ikke. Super. Hvad er der her? Sindssygt mange. Jeg tror, det var tablets eller sådan noget der. Vi fik stjålet det hele. Det er super. Lad os løbe ud her. Udenfor. Nu kommer der politibiler. Det er da helt sikkert. Okay, det er fint nok. Altså, jeg burde være good to go. Burde jeg ikke det? Nu skal vi lige se her. Bare lige ud. Og hvad er det her? Expresso Clothing. Det er tøjforretning. Okay, hvor er deres cash register? Hvor kan jeg sige? De har ikke noget cash register. Hvad? Det er rent tøj. Jeg skal ikke have tøj. Tøj, det synes jeg, der giver værst penge. Det har vi fundet ud af. Der var herinde. Det havde jeg stjålet fra. Dang it. Done games. Det lyder som noget med mange, mange penge i. Fordi der er mange steder, hvor man kan stjæle computer og sådan noget. Lad os bare få hugget en hulens masse spil og computer og alt sådan noget. Det tror jeg virkelig bare er vejen frem lige nu. Lad os bare stjæle en masse. Kom nu her. Masser af det der. Computer her. Der er computer ude i fronten. Hvor der er computer, giver godt. Alt det andet der, det kan være lidt lige meget. Den her har vi ikke stjålet fra. Det er barbershoppen. Det er frisør. Eller, ja. Kom nu videre. 100 sekunder tilbage. 100 sekunder tilbage. Vi skal altså også kunne nå hele vejen tilbage til vores flugtbil. Det burde vi altså også godt kunne. Okay, skynd os. Interagere med den der. Sådan. Det var alle de der cash registers. Jeg vil gerne ud. Lad mig komme ud. Oh my god. Der er sygt mange politibiler. Okay, hvorfor skal jeg tage så meget skade på det her? Jeg kan ikke lide det. Der er sygt cash register lige der. Det tager jeg. Og så løber vi. Jeg er den der løbet. Jeg er den der smuttet. Burde man lige tage barbershoppen også? Der er også lige cash register nemt. Okay, jeg tror ikke, jeg har tid til mere. Det tror jeg vildt lidt ikke. Jeg løber. Løb, Janice, løb. Hele vejen nedad her. Ved du hvad, hvis jeg skal nå noget, så skal jeg måske lige nå ind i den her. Den har jeg røde. Oh my god. Okay, der er ikke tid til mere. Jeg skal tilbage. Hvis jeg ikke når tilbage, så bliver jeg synes, arresteret. Man bliver arresteret, hvis man ikke når tilbage i bilen. Derfor er man nødt til bare at droppe noget af det, tror jeg. Men vi skal også lige huske, vi skal jo gå videre til næste røveri efter det her. Sådan der. Vi completed High Street. Let's go. Men hvorfor står der ikke, jeg har røde mere ude i siden? Virker den counter ikke? Der står kun røde et medium job også. Jeg har synes bare rendt rundt og skaffet penge. Hvorfor siger det ikke, jeg har røde mere? What? Okay, det er mærkeligt det her. Det synes underligt. Nå, ved I hvad? Vi skal over til næste sted. Og den her gang, så er det. Jeg har faktisk råd til det sidste år. Vi har råd til at røve banken nu. Det er ret skørt. Men det er ikke det, vi skal røve nu. Vi skal røve mansion. Let's go! Lad os op til mansion. Prøv lige at se, hvor stort det her er. Vi skal bare direkte ind. Direkte ind og røve det hele. Der er allerede en hund ude foran, der er klar til at dræbe os. Det er bodyguards det her. Okay, jeg tror, det her det bliver hardcore. Det bliver noget hardcore noget det her. Men det er fint. Vi stjæler, og vi stjæler bare mange penge. Det kan jeg godt fortælle jer. Hvad er det der? Der er kasser med eller noget i. Hvad er der i dem? Det er Rolex-ure. Oh my god. Der er også malerier. Jeg tror ikke, det der maleri var noget, jeg skulle stjæle. Hvad er det andet? Jeg ved ikke, hvad det der var, jeg lige stjæl. Det var en mobiltelefon. Okay. Et TV. Vi stjæler det hele. Computer derovre. Lad os skynde os. Laptop. Go. Den tager vi med os. Det er godt. Ja, vi skal bare stjæle så meget, som vi overhovedet kan herinde fra. Altså virkelig sådan ind i alle rum og sådan noget. Der må også være noget. Det er den her andet værdi, vel? Nej, det har den ikke. Der må være værdi ovenpå. Det må være ovenpå, vi skal op og stjæle. Det må være heroppe, der er alt noget værdi. Wanted level er gået op. Ved du hvad, det er fint. Mobiltelefon mere. Lad os hugge. Hvad er der i her? Ingenting i kisterne. Der må være noget i nogle af kisterne, ikke? Kan du lige gå væk med dig, mester? Kan du være sød lige at gå væk? Der er nok Rolex-ure herinde. Vent lige lidt. Det er der nok. I dem her. Der var et Rolex-ure mere. Altså, jeg siger det bare. De her ure her, de kommer til at være sindssygt mange penge værd. Det gør I virkelig. Det tror jeg, de gør. Altså, hvis jeg ikke får rigtig, rigtig meget af det her, så ved jeg simpelthen ikke, hvad man skal få meget af. Der er et mere her. Er det et ur mere? Eller hvad er der pakket ned? Jeg ved ikke, hvad der er pakket ned der. Hvad er det, jeg har skaffet op? Game. Vi skal samle noget spil op. Vi skal bare videre. Hvad er det herinde? Er der noget af kisterne? Der er ikke noget af kisterne. Vi har den der kasse der. Der var ikke noget ur i. Synes jeg vil gerne have ure. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror bare, urene de er sygt meget værd, men jeg ved det ikke. Men det er fordi, altså, det er en millionær mansion der. Så det kunne sagtens være sådan nogle Rolex-ure, der bare er sådan $150,000 hver stykket. Men altså, det er jo kun med real life priser. Jeg ved ikke, om de er så meget værd inde i spillet her. Okay, vi skal bare over til den anden side lynhurtigt. Der er ikke tid til at fight de der. Vi skal bare ind. Bare røv. There we go. Den der død. Der var den der. Små fjernsynet. Du skal lige dø, mester. Dø med dig. Dø så med dig. Tak. Godt. Okay, overstjæl den der. Jeg ved ikke, hvad der er i. Ej, vi skal have flere uger. Der må gerne være nogle flere uger herinde. Er der det? Der er en kasse derovre. Den skal vi have. Kom nu. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg får ud af de der. Det må være noget, der er meget værd. Jeg tror, at de der kasser, det må være det, der er mest værd herinde. Det må det 100% være. Okay, vi stjæler kun kasser nu. Gør vi ikke det? Måske også computer stadig. Vi tjekker ikke andet. Okay, ved du, vi tager alt det der. Alt det her lynhurtigt. Vi skal bare nå resten af rummene. Resten af rummene på 100 sekunder. Det kan vi godt. Vi skal bare lige være opmærksom på, at nu er vi på tredje wanted level. Hvilket vil sige, at der er rigtig mange efter mig lige nu. Man kan godt smadre det der billede. Billederne er noget værd. Okay, så kunne du godt være billederne, at jeg skulle have taget dem alle så. Fordi billederne er nok her meget værd også. Det er så fint. Ved du hvad, vi stjæler bare nogle billeder herude så. På vejen ud. Vi hugger bare alle billederne ned. Go! Billede! Og billede! Og billede! Og
billede. Lad mig få det der billede. Oh my god. Kan I gå væk? Gå væk med jer. Okay, jeg skal ned nu. Jeg skal ned. Og ud. Løb. Prøv lige at se, hvor mange politihunde der står herude. Okay, det er skørt. Det er kun bodyguards, der kommer efter en, når man rører mansionet. Okay, det er fint nok. Altså, jeg har fået to af de der uger. Det må være meget værd, ikke? Hvad har vi ellers? Okay, jeg har ikke tid til at se, hvad vi ellers får fået. Vi skal bare skynde os ud. Sådan der. Hvad fik vi ellers røde? Vi fik røde game mob suits. Vi har fået røde en masse legetøjsbiler. Hvad har vi mere fået? Fjernsyn, TV's, gamekonsoller. Altså, jeg tror umiddelbart, at jeg ved faktisk ikke, hvad der er meget værd. Det må være de der game ting, der er meget værd. Det var dem, der lå i kasserne, tror jeg. Udover ugerne. Ugerne må også være meget værd, tror jeg. Er vi klar til at se, hvad det var værd? Det kan også være, det er mega skuffelse. Okay, det var jordens største skuffelse der. What? Jeg fik kun 5.000 for det. Så Mansion er seriøst totalt dårlig at røve. Det gør vi aldrig igen. Vi røver museet. Museum, det må være meget værd, ikke? Det tænker jeg, det må. Altså, et museum, det plejer at være der, hvor man virkelig, virkelig kan røve nogle værdifulde ting. Hvorfor er det, politiet allerede går efter mig, før jeg har røvet noget? Det er lidt irriterende. Og ved du hvad? Katanasværd. Det vil jeg ikke klage over at få. Og der er nogle masker her, der må være sygt mange penge værd. Hvad er det der? Ja, nu skal I lige gå væk. Politimand, kan I være søde og smutte med jer? Jeg skal lige have lov til at røve det her. Jeg ved ikke, hvad det hvad får ud af det? Vaser. Okay, jeg ved ikke, hvor meget vaser lige er værd, men sikkert nogle penge. Og vi smadrer glasene her. Smadrer glasene. Go, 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 go. Okay, der skal røves hurtigt her. Vi skal bare skynde os. Bare skynde os og røve det hele. Okay, videre. Hvad er det derinde? Hvad står der? Giftshoppen. Der er ikke noget i gaveshoppen. Okay, det er et dumt sted at være. Dumt sted at være, når der ikke er noget. Midten her. Cash register. Der må være mange penge i. Det ved jeg ikke, om der er. Vi røver bare det hele. Røv det hele. Der må være mere. Er der også ovenpå? Det må der være. Man må kunne komme ovenpå os. Det kan man. Altså, okay, man kunne også stjæle billeder, ikke? Men jeg ved bare, billeder er ikke så meget værd, åbenbart. Fordi vi prøver at stjæle sygt mange billeder over ved det der millionær-mansion. Okay, ved du, jeg tror, glasene her. Det må være det smarteste at røve. Det er også nemt. Man skal bare højreklikke en gang. Det er ligesom at røve penge, de der kasser. Det er sygt nemt. De der vaser må altså også være mange penge værd. Prøv at overveje, hvor svære de er at smadre. Okay, så der, vi fik dem alle sammen. Jeg har lige dræbt alle de der politimænd. Go, smadre vaser. Vi skal bare af med de der vaser. Lynhurtigt. For små dem alle, Jettis. There we go. De er færdige, alle vaserne. Okay, hvad gør vi så? Hvad tager vi videre til nu? Der er noget ridderarmor. Åh, det er sejt. Man ved bare, at sådan noget her, det er mega mange penge værd. Rustning. Altså, det her er mange penge værd i virkeligheden. Wanted level er gået op. Jamen, det er så fint. Det er så fint. Jeg skal over og røve de her ting. Lad mig få den der maske. Og lad mig få det der. Jeg ved ikke, hvad der er i. Der er bare nogle ting i. Jeg ved ikke, hvad det er. Lad os lige få smadret den der også. Here we go. Den er færdig. Okay, næste pengebox. Eller stor boks her. Glasboks. Go. Og den her også. Og så den her. Og så tager vi lige over og tager rustningen der. Altså, vi har 144 sekunder tilbage. Det er sygt lang tid at have til det her. Jeg er ikke engang tæt på at fylde min inventory. Ikke engang tæt på. Altså, jeg tror umiddelbart bare, at jeg skal blive ved med det her. Bare blive ved med at stjæle en masse af de her ting. Lad os lige stjæle nogle billeder også nu, hvor vi er i gang. Altså, hvorfor ikke? Sådan der. Og så tager jeg det der billede. Og vi tager også lige det der billede lige her. Lækkert. Og der er flere billeder her. Lad os bare tage dem. Vi kan lige så godt stjæle nogle. Altså, vi har 107 sekunder tilbage. Det er sygt lang tid. Og jeg føler, at vi har stjålet alt, hvad vi egentlig skal bruge herinde. Altså, vi er enige om kafeteriet herovre. Det kan vi ikke bruge til noget, det her over, vel? Eller det her ud til... der er nogle... Nå, det her flugtbilen står. Ved du hvad, lad os bare løbe ud herfra. Det er... Der er ikke så meget mere at røve derfra, tror jeg ikke. Museum er completed. Det var et hard job. Hvordan var det der svært? Jeg synes overhovedet ikke, det var svært. Det var nok det nemmeste, vi har prøvet til videre. Lad os lige se, hvor meget det var værd. Sikkert ingen penge. Nej, jeg vidste. Jeg vidste, det synes jeg ikke særlig meget værd. Til gengæld er der noget cash også, vi lige kan tage. Det var sådan, hvad var det der, 11.000 eller sådan noget? Altså, man kan sige, jeg kan ikke rigtig komme af med det her armor, fordi det kan man bare ikke sælge. Jeg ved ikke lige, hvorfor man får det. Det er nok bare til at tage på, sådan, så man ikke behøver at købe. Men altså, helt ærligt, på det her tidspunkt er man så rig i spillet, at man bare køber det jo. Sådan der. Okay, lad os se. Det her, det er det sidste, jeg afgør det. Banken. Det må være her, hvor der er aller flest penge at hente. Jeg tænker bare, vi løber direkte ind og rydder cash register. Der står de her. Vi skal bare ind og rydde alle de her steder. Vi skal have så mange penge ud af det, som vi overhovedet kan. Kan vi smadre noget? Vi kan ikke gøre noget. Vi skal indenfor. Hvordan kommer jeg ind? Det her, jeg skal bruge en pickaxe jo. Er det ikke det? Jeg tror, jeg skulle have haft en pickaxe med. Vi skulle kunne smadre ind igennem. Det kan vi ikke. Dang it. Okay, det er så lidt ærgerligt. Jeg kan ikke komme igennem. Jeg skulle have haft en pickaxe med. Det skulle jeg virkelig. Hvad er der ikke heroppe? Det er computer. Hvor du er, lad os bare tage computerne, bare fordi. Altså, de er ikke mange penge værd, vel? Men vi er nødt til at clear banken. Vi skal have det helt ud af den. Altså, umuligt en computer fra en bank ikke er noget værd. Jeg tænker, der er rigtig, rigtig mange penge værd. Der sidder også sikkerhedskameraer overalt. Altså, kunne man tage dem? Kunne vi røve dem? Skal man prøve lige at stjæle sikkerhedskameraer? Kan vi gøre det? Nej, okay, det kan vi ikke. Men banken er det mindste delt op i flere afdelinger. Jeg ved ikke, hvad det her over det er. Skal man gøre noget med de her, eller hvad? Hvor man kan faktisk snige sig ind, hvis det er, man skynder sig at løbe over, lige så snart de åbner. Det kommer til at være den mest worthless vej, jeg overhovedet prøvet at tage. Vi har fået ikke noget ud af det her. Jeg skulle have haft en pickaxe med, så jeg kunne smøre mig ind de der steder. Det er totalt dårligt at røve banken lige nu for mig. Men jeg synes nu alligevel, at jeg er en okay god tyv. Er jeg ikke det? Prøv lige at skrive det i kommentarfeltet, om I synes, jeg er god røver, eller god tyv, eller whatever, hvad man nu kan kalde mig. Altså, prøv lige at skrive det. Det kan jeg godt vide. Jeg føler selv, at jeg klarer det ret godt. Altså, jeg får stjålet en hulens masse ting, og jeg har kun tabt 3 gange. Jeg har været jailet 3 gange. Jeg blev jailet en enkelt gang der, hvor det var, jeg sad og grindet. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt, ikke? Men altså, det kan ske. Hvorfor er der så meget politi herovre? Kan I gå væk med jer? Politimand, gå væk. Wanted level er gået op. Ja, det ved jeg godt. Det er sikkert fint. Og på det se, hvis jeg kunne snige mig herind. Er I klar, hvor meget jeg kunne få ud af det? Jeg skal bare indenfor, så man kan smadre dørene. Jeg vil ønske, at jeg kunne smadre den. Det kan jeg bare ikke rigtigt. Altså, jeg kan prøve at stjæle deres penge. Men pengene dropper ud på jorden, så skal jeg gøre sådan her. Kan jeg få dem til at stack? Nej, det kan jeg ikke engang. Og problemet er også, hvis de åbner døren, så er jeg fanget derinde jo. Altså, det er jo dumt. Uanset hvad der sker her, så er det jo dumt, at
mig. Jeg kommer til at være fanget inde et eller andet sted, hvor jeg kan komme ud igen. Jeg skal bruge det der, den der pickaxe. Hvis jeg ikke har en pickaxe, så kan jeg ikke gøre noget henne. Men helt ærligt, de ting jeg har på mig lige nu, det må altså også være lidt penge værd. Jeg ved ikke hvor meget det kommer til at være præcis, men det må være lidt penge værd, som jeg kan bruge på at købe en pickaxe. Altså, og så stadig har 250.000 tilbage, det tænker jeg. Jeg kan i hvert fald bruge omkring 25.000 på en pickaxe, tror jeg. Okay, mit wanted level er nu på nummer 3. Jeg tænker altså bare at jeg stikker af herfra, for der er ingen grund til at løbe rundt herude, når jeg synes det ikke kan røve noget. Jeg er nødt til lige at have en pickaxe, og så prøver jeg igen. Lad os her ud af det. Yes, banken er completed. Ja, ja. Så siger vi det. Den er overhovedet ikke completed. Jeg mangler at røve her meget derinde. Lad os sælge computerne. Hvad får vi ud af det? Sådan ingen penge. Okay, fint. Og det ender der. Nej, jeg har ikke engang 25.000. Åh, hvis den koster 25.000, ikke? Det synes jeg er ærgerligt. Okay, den koster kun 20.000 for netherite. Ah, genialt, genialt. Lad os prøve igen. Er vi klar? Så er der bankrøveri nu. Nu er der bankrøveri, og vi skynder os direkte herover. Jeg skal kun røve cash registers. Det er det eneste, jeg skal røve her. Så vi løber direkte herhen. Smad døren. Bum, der er smadret. Hvad kan vi gøre her? Use key. Jeg har ingen nøgle jo. Hvordan får jeg nøgle? Hvordan får jeg nøgle? Der må være noget sted, man skal bryde ind. Hvad skal jeg bryde ind til for at få en nøgle? Og måske noget af det andet, hvor du er. Jeg tjekker alt igennem. Vi skal over til det andet. Så hvis jeg kan finde en nøgle, så kan jeg så åbne alle de der bokser. Der må være mega mange penge derinde, tror jeg. Okay, så her. Nu skynder vi os lige ind. Tag alle de der cash registers. Så er vi sikre på at få mange penge, ikke? Hvis vi lige får alle dem her røde. De ligger lige på rad række. Det er bare lige at tage alle pengene. Bum. Der er penge i den der. Der er penge i den der. Der er penge i den der. Oh my god, det var ingen penge der. Ja, tak. Det var det, jeg vidste, jeg bare kunne gøre. Sådan. Så er der i hvert fald stjålet penge der. Okay, hvad er der herude? Er det en bagindgang, eller er det her en nøglen er måske? Lad os lige smadre døren. Nå, der lå lidt mange keys her, var. Jeg ved ikke, om man bruger en key per ting, man åbner. Så man skal have mange af dem. Jeg ved det ikke. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at tjekke det. Jeg vil gerne over, men jeg vil først gerne lige røve det andet sted der, tror jeg. Hvad er det? Jeg ved, at jeg kan komme ind i det keysene nu. Men lad os lige prøve at røve det her over først, fordi der var altså også en masse cash registers, vi bare lige kan tømme. Lad os bare tømme det hele her. Here we go. Vi tømmer det der først. Så løber vi direkte herover. Tømmer det der sted. Der var pengene. Hvor? Jeg ved ikke, om jeg fik pengene der. Det er også lige meget. Vi skal bare ind her. Røv og røv det der og røv det der. Og så lad os lige prøve at se, er der noget herude? Der må være flere nøgler. Det er der. Mange flere nøgler. Ej, gå nu væk med jer. Gå nu væk. Gå så væk med jer. Nej, nu skal I dø. I skal dø med jer alle sammen. Jeg skal bruge tid til at arbejde. Fred og ro. Fred og ro. Det er der bedt om, ikke også? Så er det væk. Godt, godt. Okay, skynd os. Here we go. Der er 20 safety nøgler. Det er så fint. Det er så perfekt det her. Jeg skal lige over have det sidste herovre. Det er den. Åh, dang it. Døren er her. Go. Røv. Det der og det der og det der. Og vi skynder os ind tilbage. Jeg skal skynde mig at have nøglerne, og så skal jeg bare løbe. Fordi vi er allerede på 160 sekunder tilbage. Det er altså ikke super duper meget. Vi har ikke tid til det her. Vi har ikke tid til at kæmpe mod dig. Vi har ikke tid til at kæmpe mod dig. Eller hunden. Væk. Må du have 30 nøgler? Det burde altså også være rimelig meget. Det kan vi i hvert fald godt røve noget med. Jeg skal bare ind. Gå væk med jer. Oh my god, jeg spammer bare nøglerne. Jeg åbner bare alt, hvad jeg overhovedet kan. Der kommer sygt mange penge ud. Vi skal bare loot det hele nu. Samle op. Åh, der er mange penge. What? Okay, jeg er rig. Okay, det er godt. Vi mangler lige en sidste ting. Vi skal lige over i bankboksen derovre. Der var en bankboks, man kunne åbne. Jeg ved bare ikke, hvordan man åbner den. Og jeg ved ikke, om den kan åbnes helt præcis. Men altså, hvis den kan, så skal jeg da godt nok den. Kan man åbne det her sted? Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, man kan. Okay, så er det også lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Så lad os bare løbe op og stjæle lidt ovenpå i mellemtiden. Nej, vil du være? Vores wanted level er lige gået op til max. Lad os bare løbe ud herfra. Jeg skal ikke være henne mere. Der er ingen grund til at løbe rundt og røve mere. Jeg har fået alt det værdifulde herinde fra. Det her ville man også gøre, hvis man var rigtig røver. Jeg er rigtig røver lige nu. Hvad snakker jeg om? Jeg er rigtig røver. Jeg render rundt og stjæler lige nu. Go! Lad os løbe ud her. Og tryk. Yes! Jeg gjorde det. Skal vi se, hvor mange penge det var værd? Fået stjålet. 5 uger. 2 stacks og 4 sølvmønter. Et stack og 1 guldmønter. Og så mange der i cash. Det er så mange penge, det er det værd. Skal vi se? Go, go, go! Okay, hvor mange penge kommer det her til at være værd? Jeg tror slet ikke tænkt på det. Oh my god, jeg glæder mig til det der uger. Er det ikke testet som genstand egentlig? Det gør det nok. Okay, jeg glæder mig til at se, hvor meget det bliver solgt for så. Det er nok mega mange. Der er også punge. Vi har fået 6 punge. Oh my god. Lad os prøve at se, hvad bliver det solgt for. Okay, det var alligevel sådan 6.000 eller andet, det blev solgt for. Det var alligevel okay, det der. Men folkens, vi fik altså rød det hele. Og ved hvad? Jeg tænker, vi slutter af med lige at få købt et fuldt sæt med netherite armor. Altså, tænker I ikke, at det er en fed idé? Sådan der. Lækkert, lækkert, lækkert. Og ved du hvad? Vi skal også lige have netherite svært til at fejre det. Og ved I, hvad vi også skal? Vi skal også lige have sådan en heromme. Den allerdyreste ting. 50.000 for en Totem of Undying, så man ikke bliver sat i fængsel. What? Jeg er stacked nu. Oh my god. Men hvis I nåede den her video, så kan du smide et kæmpe like. Og subscribe til kanalen, det vil blive mega, mega glad for. Ellers, så tryk på video på skærmen her, så kommer jeg i hvert fald ind på en. Og jeg er sikker på, at I ikke vil fortryde det. Hej!